Jeg var ude og køre lige før. Ja. Og så kører jeg tilbage igen, og så er jeg været inde og handle i Netto. Men det er fint nok. Har du fået en bøde der? Du er i gang med et eller andet. Så lad være og begynde at sige alt muligt til mig. Hvorfor hisser du dig op? Hisser op? Det er fordi, du begynder at kalde mig en politimand, fordi jeg gør mit arbejde. Hvad er dit nummer? Du kan få en bøde, så kan du se, hvad mit nummer er. Jamen, jeg har det hele på filmen. Ja, det skal ikke filme mig her. Det må du gerne, det er offentlig gade. Du skal bare ikke dele det med nogen. Stemmer det selv? Det gør du da ikke. Hvorfor det er ulovligt. Hvorfor er det ulovligt? Fordi det her, det er et privat område, hvor du ikke bare kan filme mig. Det er da et offentligt område, men så ligger det her, og vi snakker om, mand. Hold nu kæft, mand. Skrid med mig, din idiot. Hvad siger du? Prøv lige sige det igen. Jeg siger, skrid med dig, din idiot. Det kan du gøre ind til din chef, det vil du godt, ikke? Det kan du bare gøre. Jeg lover dig for, at du gør ind til din chef. Så kan du få et brev fra min chef, at det der, det skal du bare kaste på. Hvad skal jeg passe på med? Og filme mig. Nu tror du mig. Nej, du skal ikke filme mig, og så tror du mig, at jeg er det der. Tror du mig, kalder mig en idiot? Hvad mere? Held og lykke med at bevise det der, du snakker om, at du har været inde og købe det der. Så jeg har den der i hånden. Ja. Der er videoen i Netto. Jeg har en kvittering. Det får du bare at gøre. Hvad er det, du vil? Hvad er det? Ja? Du får en afgift. Jamen, det kommer du ikke nogen steder med, det ved du godt. Sikker du heller lidt med det. Hvorfor får jeg en afgift? Fordi du bare har holdt her alt for lang tid. Nej, det har jeg da ikke. Pæskiven beviser det hele. Hvad siger du? Det er ikke 21. 21. Og du har været inde i Netto og handle. Ja. Og hvad siger mit ord? Hvad siger mit ord? Den siger 21. Mit ord, den siger 21.11. Så hvad var dit p-vagtnummer? Hvad siger du på bøden? Det er jeg se på bøden. Og så kalder du folk idioter også. Du er en kæmpe idiot, mand. Hvorfor er en idiot? Fordi du ikke bare tager dig sammen og bare opfører dig ordentligt. Og så havde jeg ikke fået en bøde, eller hvad? Ja, du har. Så du leger politimand, ja. Hvad laver du? Jeg går efter dig. Fjerner du den der afgift? Hvad for noget? Jeg kan love dig for, at hvis du ikke fjerner den der afgift, så bliver det ind til din chef. Du kan jo ringe dig ind, og du har min vagtnummer, og du er velkommen til at klage over. Har du hørt pik-anklagenævnet? Hvad er det for noget? Der får halvdelen ret. Og ved du hvad, jeg har hele op. Jeg har lykke med at bruge tid på det. Ja, det gør jeg også. God weekend. Tak lige måde. Røvhul, mand. Hvorfor? Hvad skal I snakke sådan der til mig? Hvad fuck gør du for at skrue dig på din lille smarter, mand? Hvorfor skal du snakke sådan der til mig? Hvorfor har du to forskellige sko på din arbejde? Hvorfor? Din mor, din lille guder. Hvor gammel er det, du er? Hvor fuck har du dig, din svans? Hvad siger du? Lad mig filme, at jeg kigger på din mor. Prøv at tage den, prøv at tage den. Hvad er det, der er problemet, gutter? Hvad laver du her, din svans? Må jeg få en autograf? Jeg kæmpe fan, din lille luder. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg kan hjælpe dig med. Jeg fucking slukker. I skal gå for mig. Aldrig kan. Ja. Prøv at vente til de andre. Hallo, jeg er dobbelt så høj som dig. Fuck dig, din lille knipper dig. Koran, jeg knipper dig. Har du læst Koranen? Ja, jeg har læst. Okay, må man gerne snakke så gennem til andre mennesker? Hvad er det, du sender min proppe til, så får jeg... Han spurgte dig, Zakaria. Hvad så? Selv vidt du nu, jeg knipper dig. Koran skal jeg have været med dig. Jeg var vundet, ikke? Jeg filmer. Åh, fuck, du slet til sin svans. Det er også en svans, din luder. Din mor er en luder. Roller din mor en luder. Er det hun ikke? Roller hun er. Nej. Koran hun er en luder. Hvad siger du? Koran hun er en luder. Hvorfor snakker du så grimt? Fuck dig. Hvor gammel er det, du er? Fuck dig. Nej, nu spørger jeg dig helt faktisk. Fuck dig, din svans er 14. Hvorfor er det, du snakker så grimt? For du er en lille luder. Nej, det er jeg ikke, man. Kan du godt lide bacon-svæb? Jeg elsker bacon-svæb. Er du ikke en svans? Er du ikke det halal, ikke? Aldrig, det ikke er. Er begge svøb heller ikke dit liv? Jeg tror, du skal hjælpe dig. Jeg skal videre. Jeg tror, jeg er færdig med dig. Martha, vi skal gå en tur med. Du er velkommen til at tage med. Jeg skal videre. Din lille svans, jeg knipper dig. Hvad siger du? Hvor gammel er du? Prøv at komme herinde. Kom her, din lille luder. Kom. Hallo. Prøv at høre her. Kom nu, mand. Skat med mig, din luder. Jeg dræber din mor. Prøv at se, hvor høj jeg er i forhold til dig.
Jeg er 1,86. Brothers, du, brothers. Du er 1,40, jeg er 1,86. Lægger du på TikTok, den her? Det gør jeg. Jeg lægger den på Facebook. Jeg klemmer din mor, så lægger du på TikTok. Jeg skyder din mor. Kom, kom, brothers! Lad bøske bøger, hvor fuck er det bøger? Brothers! Din mor er luder! Ja, desværre er der sådan nogle typer i Danmark. Desværre. Lad os håbe, det bliver bedre med årene, ikke? Jeg står her med to politibetjente, der mener, jeg har brugt min telefon. Og ved du hvad? Jeg har to telefoner. Jeg har ikke noget anlæg i min fucking bil. Så jeg har brugt den til at sætte musik på her. Og dit navn er? Du bliver også klagevejledt, hvis det er. Jeg er fuldstændig ligeglad med, hvad du gør. Jeg står og snakker. Du gør lige, hvad du vil, som sagt. Du er sikker på, at du mødte din mobil i håndhold, hvis du går ud. Jeg har skiftet musik, mand! Der er ikke noget, men du skal nu ikke spille som om, at du er Mester Nicegrad, for du har lige prøvet at udøve din magt og alt muligt mærkeligt shit. Lad mig til dig. Lad mig ud, du har prøvet at spille lidt af Kong Gullerød og bla bla bla. Lad mig bare komme ud af bilen, lad mig dit og dat, hvor du står. Rune, det er klart, jeg er sur, mand. Jeg står og står og siger til dig. Hallo? Og vi går ikke mere ud af det her. Der er ikke mere klart, du er du har været taber i dit liv, jo. Det er derfor, mand. Du bliver sigtet for ordensbekendtgørelse også. Du har ikke blik til at udtale dig. Der går lige et øjeblik, vi skal udtale lide. Udtale mig om hvad? Du sigtet for ordensbekendtgørelse. Og hvad? Du sidder og siger, at han taber. Det er du. Det er du. Du har haft det hårdt barndom. Ikke nogen venner. Ja, ja. Stå og fyr alt muligt af, bare tal telefon, tal telefon. Der er ikke nogen, der står og tal telefon. Du skal da ikke stå bare, fordi du keder dig. Selvfølgelig. Jeg behandler sådan som jer, mand. Det gør jeg. Fyr mit navn op. Og kom til kursus, så skal jeg nok lære dig konflikthåndtering, hvordan det bliver. Du faktisk ser folk i øjenhøjde. Hvad siger du? Nej, jeg hjælper dig gratis. Det gør jeg. Op, selvfølgelig er jeg sgu tur. Stop, du står og pådyrer mig, jeg står og bruger min telefon, når jeg står og skifter musik, og du kan se, der er ikke SIM-kort i min telefon, jo. Der er ikke SIM-kort i telefon, det er en fjernbetjening, jeg har, mand. Du benytter din telefon. Ja, er du helt blank? Jeg ved godt, du har haft en hård barndom. Det ved jeg godt, det kan jeg godt se på dig, min ven. Jeg ved det godt. Jeg kan godt se det på dig. Du står og ryster. Selvfølgelig. Så en hård barndom, sådan en hård barndom, som du... Lad være med at spille Miss Kong Gurre, Miss Professionelle, når du lige der har stået der og spillet med, du ved, magtlyderlig og så videre. Jeg prøver at finde ud af det. Jeg prøver ikke at finde ud af noget. Du kan gøre, hvad I vil. I står to og pådutter. I kan jo bare sige, at han har brugt telefonen. Det er to mod en. Jeg har ikke brugt min telefon. Og det tager vi ret. Du må godt nægte. Det er fint. Det er ikke noget, vi nægte. Du skal bare være et almindeligt menneske også og høre, hvad jeg har at sige, mand. Når jeg står og viser dig... Nej, det er ikke sådan, at kommentere. For dig, mand! Du er en inhabilt menneske, det er klart jo! Du har haft en dårlig barndom! Jeg viser ham, at jeg bruger det her til min musik, og jeg har ikke benyttet min telefon. Jeg har ikke anlæg i bilen. Hallo, er du helt blank eller hvad? Det er jo en telefon, der ikke virker. Jeg har to telefoner, mand. Du er blank, ikke? Du er blank, ikke? Fucking to små hamitter, mand. Hallo, du er en lille dreng, der mangler opmærksomhed, min ven. Hvor er du gået i skolen? Lad være at være troende, siger jeg. Nej, det er bare ikke troende. Gå væk, skub. Gå væk, siger jeg. Du skal ikke skub. Du skal ikke skub. Så hold afstand. Du skal ikke komme tættere på. Jeg holder afstand. Lad være med at røre mig. Du skal ikke røre mig. Lad mig røre mig. Du skal ikke røre mig. Så lad mig bare hente mine kollegaer. Du skal ikke røre mig. Nej. Du skal ikke røre mig. Du skal heller ikke gå hen til mine kollegaer, så. Det er mennesker, der er dårlige opvækst, bare der er ikke nogen venner, taber i samfundet. Det er sådan som ham. Lad mig spille Mr. Nice Guy på telefonen. Før var du en helt anden type. Før var du en helt anden type, før kameraet kom på. Sigte, hvem tror du er til sigte, når du står og lurer? Har du set, at jeg har brugt min telefon? På hvad? Ellers har jeg ikke. Ja, selvfølgelig er du dem, man. Du er det dårligt. Du kan sgu da ikke fra en bil se, om jeg bruger min telefon. Har jeg stået til dig med din telefon? Har det? Hånd på hjertet. I gør det bare, prøv. Lina, prøv. I gør det, prøv. I ødelægger folk hver dag. Jeg ved godt, det skal... Nu spørger du om... Nej, prøv at stoppe. Nu spørger du mig om noget. Det skal jeg fastspænde, hvis man bruger det. Nu spørger du mig om noget. Og så lader du mig tale færdig. Okay? Du spørger mig om noget, og så begynder du bare at snakke. Tak. Super, det var det, jeg ville have.
om du bruger din mobil eller ej, ikke? Det er sådan set underordnet. Du har din hånd. Om du bruger den som fjernbetjening, eller om du bruger din mobil til at skrive og sådan noget. Så gør det! Men prøv at du... Din mobil! Men det er derfor... Prøv at der er en lov, om du ikke må bruge din mobil, mens du kører bil. Ja, fordi man bruger den, og man er beskæftiget af den. Men jeg har lige vist en mobil, der ikke fucking er simkort i, mand. Så prøv at kigge, mand. Det er jo lige om din mobil. Det er jo min, fjernbetjening til min bil, mand. Hvad er det, du ikke forstår? Er det bare fordi navnet er mobil på den? Det kunne du sgu have været en mobil, jeg også skal... Vi kommer ikke videre. Ja, der er du helt væk. Du er helt blank, hva'? Du ved godt selv, når du tager den der fucking autoritet, tror jeg, så er du bare en taber i samfundet sidste ende. Hey, prøv lige at tale over. Hvad der skal tale om? Nej, vi taler om til dig. I ødelægger folks hverdag. Jo, det er lige meget. Jeg står og ødelægger min hverdag. I ødelægger min hverdag. Hvad er det, jeg skal lytte? Du kommer der, så siger jeg en bøde eller et klip eller hvad fuck der. Jeg står og siger til dig, jeg har to telefoner. Den ene er død. Det fungerer ikke som en telefon. Det er fjernbetjening. Det er jo ikke lige meget, jo. Er du helt væk? Men jeg må gerne have billeder eller om du skriver eller hvad. Men hvis jeg må gerne have 2-3 fjernbetjeninger i hånden, der skal på tide. Nej, du kommer ikke længere med det her. Du sigtede for det, og det er det. Så må du træne retten med os. Ja. Men nu du sigtet. Det er bare mere til. Der er ikke mere at diskutere. Du sigtet på to forhold. Det er ikke længere. Så der er en, du hører fra. Nej. Her. Nå, det var det.